damer og herrer, giv en rigtig stor hånd til Kasper Grus. Hej. Tak. Ja, jeg hedder Kasper. Jeg har udkøbt lejlighed for første gang nogensinde i mit liv. Ja, jeg kunne ellers godt tænke mig at bygge et hus. Jeg har bare ikke rigtig nogen grund til det. Hvad? Ja, det bliver ikke bedre end det. Jo, det gør. Ja, der kommer mange andre på, så... Jeg har brugt meget af år 2015 på at være rundt og kigge på køkkener til lejligheden her, fordi min kæreste og jeg, vi gav hinanden et nyt køkken i julegave. Og så har vi, eller ikke gav hinanden et, altså det var ikke sådan noget, har du også købt et køkken? Det var planlagt, at vi sagde, nu det der sker, at vi giver hinanden et nyt køkken. Så sker der alligevel det, at juleaften, så finder min kæreste lille ting frem. Så siger hun, altså prøv, jeg ved det godt, vi aftalte, at vi ikke skulle give hinanden noget, men altså, man kan da ikke gå en juleaften igennem og lige at få en gave for sin kæreste. Jo, det kan man godt. Men jeg pakker så gaven op en gang og ser, at der ligger en sæbedispenser til 750 kroner for en sæbedispenser. Jeg ved godt, der sidder nogle kvinder, der sidder og siger, det er den fra VIP. Har jeg ret? Og så sidder der en masse mænd, der sidder og tænker, hvad fanden er en sæbedispenser? Jeg kan da lige fortælle det mændene herinde en gang, at en sæbedispenser, det er sådan en, der kan sige, pfft. Og så kommer der så flydende sæbe ud. Og så, ja. Nå. Jamen, er det ikke sådan en, der følger med i forvejen, når man køber flydende sæbe? Jo. Men som sagt, rundt og kigge på køkkener, vi går meget op i kvaliteten, min kæreste og jeg, så vi tog ud i Svanekøkkenet og fremlagde vores budget. Og de var meget, meget flinke til lige at vise os vej over til IKEA. Og så står man derude og får bare udstillet sin egen dumhed ude i køkkenlandet, ikke? Fordi altså, jeg ved ikke, hvad fanden der sker. Jeg står nu og snakker med ham manden der, og det første, han spørger til, det er, han siger, om den her køkkenvask, om den skal underlimes. Jeg hører mig selv sige, ej, den skal fandme så ordentligt fast. Jeg heller lige give en ekstra tur der. Og jeg kan bare se på hans ansigtsudtryk, han bare står og tænker, det bliver en lang proces, det her. Så spørger jeg ham, hvad for en M-hætte han kan anbefale. Så siger han, altså, det kommer meget an på, hvad for en type du er. Type? Nå, men jeg har altid set mig selv som en M-hætte med lidt spræl i. Hvad fanden snakker du om, mand? Altså... Han siger, er der en opvaskemaskine, du kan anbefale? Og så siger han, altså, vi har 2 modeller, der vi sælger rigtig godt af. Nu skal du prøve at se. Nu har jeg simpelthen taget det med, han har givet mig. Han har givet mig sådan en liste med nogle specifikationer på de her 2 modeller. Vi har at gøre med en Bosch og en Siemens. Og der står her, det er altså ikke noget, jeg har fundet på, den er god nok. Der står, at Bosch for eksempel, den har 4 programmer. Intensive mode, auto mode, øko mode og, hold godt fast, party mode. Det er ikke noget, jeg finder på. Bosch har et partyprogram. Altså, jeg er fristet at købe Bosch, bare for at finde ud af, hvad der sker. Altså ikke, om man åbner op og tænker, hold da kæft, der er skumfest derinde, eller hvad? Altså. Der står også, at Bosch, den har aquastop. Der står ikke mere, bare det. Jeg tænker, det lyder virkelig som sådan en funktion, jeg rigtig godt kunne have brugt i 90'erne. Det giver ingen mening, de ting, de fremhæver. Der står også, at Bosch, de vælger lige at fremhæve her, at de har altså en elektronisk indikator for manglende salt. Elektronisk, hvad? Jamen, hvad fanden skulle det ellers være, hvis det ikke var elektronisk? Altså, så en lille fugl, der kommer frem og siger, salt! Det er ikke noget at prale med, det giver ingen mening. Så er der Siemens. Siemens, den kan vaske 12 kuverter. Jamen, altså, jeg vasker da aldrig mine kuverter, altså.
Så køb dog en ny kuvert. Hvor nære har man over, ja. Den har også servolås. Ja. Det kender man godt ikke, når man lige kommer ud og tænker, hvor fanden var det nu, jeg stillede min opvasker? Duk, nej, det var derovre. Og sidst men ikke mindst, så har den en doseringsassistent. Jeg kunne simpelthen ikke lade mig at spørge ham ude i køkkenlandet og sige, altså doseringsassistent, er det sådan en lille mand? Der står og siger, det var vist lige til den rigelige side. Problemet er, at der er ingen humor i køkkenland. Altså, han er fuldstændig helt... Jeg kommer ud, så spørger han sig, hvad for et komfur vi har, så siger han, nå, det er induktion. Ej, det er bare gas. Ingenting. Jeg står derude sammen med min kæreste, så spørger han så, at vi skal have sådan en samtale i køkkenet. Jeg får sagt, nej, hvem fanden skulle hun snakke med derude? Ingen humor overhovedet i køkkenland. Tusind tak, fordi jeg måtte optræde for jer.